En lidt kort video omkring PVC-fittings og hvordan man kan genbruge dem. Fordi som man kan se her, så er der limet en stump i, og jeg kan ikke rigtig bruge den til noget. Så prøv at vise, hvordan jeg gør, når jeg skal genbruge dem, fordi mange af dem kan genbruges. De her 110, de er relativt nemme at genbruge, og du kan faktisk helt ned til, jeg tror det mindste jeg har genbrugt, det er 25 mm, men det er ret svært. Og det der er tricket, skal lige se om jeg kan finde min varmepistol, men det der er tricket, det er at vi på indersiden her, hele vejen rundt, varmer med varmepistolen. Det vil sige at plastikken her bliver blød, så vi kan rive den af selve fittingen. Og fordi at røret, der sidder i, det er tyndere end selve fittingen, så bliver det her blødt først. Eller hvad skal man sige, det bliver mere blødt, bliver nemmere at arbejde med. Og den her, den holder formen, fordi at godset det er tykkere. Så nu finder jeg lige min varmepistol, og så sætter vi den her i skruestikken, og så ser vi, om vi kan få den ud. Og det første vi gør, det er, at vi skal have fittingen i skruestikken. Sådan her. Og så er det næste. Det er faktisk, at vi tager en sav af en eller anden art. Nu har jeg en bajonetsav, og så skærer vi røret af så langt nede på fittingen som muligt. Sådan. Og det næste vi gør, det er egentlig at tage vores varmepistol. Den koster, jeg tror, koster 150-60 kroner i Biltema og gør jobbet ganske udmærket. Og så er det, vi begynder at hvad skal man sige, varme på indersiden af kanten her. Jeg skal nok se, om jeg lige kan vise jer det, hvordan jeg gør. Det vi gør, det er, at vi varmer sådan her, hele vejen rundt på indersiden. Så vi varmer røret op, før vi varmer fittingen op. Og det tager lige noget tid at få det hele varmet op, men sådan stille og roligt arbejde sig rundt. Og når vi så gør det, så kan man, når plastikken begynder at være blød, så vil jeg spænde den her ordentligt fast, kan jeg se. Når plastikken begynder at blive blød, så kan man ligesom få en skruetrækker ned her. Jeg ser, om jeg kan med. Jeg ved ikke lige, hvor meget kameraet får med, men vi prøver lige at flytte det her. Se, så kan vi lige så stille arbejde plastikken af. Jeg skal lige have spændt den her fitting ordentligt fast. Den kører det lidt rundt. Sådan. Men i takt med, at det bliver varmere, så kan man sådan stille og roligt arbejde røret af. Man kan også tage en tang, og så egentlig, nu har jeg ikke varmet det hele, men så egentlig sådan lige så stille varmt, og så egentlig krølle det rundt om tangen her. Og så slipper det. Så nu varmer vi lige lidt mere. Så vores tang her, så vi kan rive noget af det ud. Så vi skal varme lidt mere ned i bunden. Men som se, den lige så fint kommer. Jeg skal lige så vi kan få noget mere. Så kan man se det. Så røret det kommer lige så stille af, og det er fittingen, den er så fin på indersiden. Så vi varmer lige, se om vi kan komme lidt længere ned og varme.
Sådan. Og man kan, hvis man rammer den helt rigtige temperatur, så kan man faktisk trække det af sådan her. Au. Og det var med at røre det med fingrene, det er mega varmt. Sådan lige, og ikke varme hele vejen rundt, men sådan lige krølle det af med tangen. Og så kan vi dreje fittingen, eller dreje os selv. Og så varme noget mere på den anden side. Og se om vi kan gøre lidt mere her. Og hvis vi rammer en rigtig temperatur, så er man ligesom det her med, at man kan skralde det stille og roligt af med sådan der. Så. Det er PVC-rør. Og fitting den ser ganske fornuftigt. Der er lige lidt, hvad skal man kalde det, oprydningsarbejde. Men ikke fordi der er det vilde med det. Og det man kan gøre, hvis man gerne lige vil tage det sidste, skal jeg se, om man overhovedet kan finde den, så kan man tage sådan en rundel til en skruemaskine, og så lige pudse indersiden for det værste, hvis der sidder nogle limrester tilbage. Så det var, hvordan man, super nemt, det kan godt være lidt tidskrævende, men hvordan man kan genbruge de her fittings. Og egentlig bare ved hjælp af en sav, en flad skruetrækker, en varmepistol og en tang. Det er klart det nemmeste at krølle af med en tang. Så det var de store 110. Jo mindre det bliver, nu har jeg en stump 63, hvor der sidder nogle rigtig fine fittings, jeg godt kunne tænke mig at bruge, fordi at jeg skal lave noget på min nye dam, der er 63, og jeg kan lige så godt genbruge så meget jeg nu kan. Så det man egentlig gør, det er, at man egentlig bare skærer alle fittingsene så tæt på selve fitting som muligt. Og her der må man så sige, vil man genbruge det, jamen, så kommer der så til at mangle en millimeter af hver fitting, fordi saven skal ned imellem. Og det samme her. Men de kan genbruges alle sammen. Så der er en kort video, der viser det. Og så var der snak om, at hvis man bruger det rigtige lim, så kan det ikke lade sig gøre. Og nu er det eneste rigtige lim, synes jeg, det er Griffin Extreme Fast. Man kan også bruge almindelig Griffin, men jeg gider ikke vente 24 timer på rørene at tørre. Og det, når du først har samlet det, og ladt det sidde 10 sekunder, så kan du ikke rive det fra hinanden igen. Så hvis man kan skille ad med det her, så kan du skille ad med alt lim. Så er det egentlig bare at få savet fittingsene af i skruestikken med dem. Varme dem op. En skruetrækker imellem. Vrid det af med en tang. Så kører det. Håber I kan bruge det. Hej.